Og så bare lige hele vejen rundt. Kan du det? Kan du det? Ja. Og så bare lige. Nej, Mis, lad være. Kom nu. Du kan godt. You can do it. You can do it. Ja. Kom så. Kan du trille det sidste stykke rundt? Ej, det er heller ikke let, fordi hun ligger med et i bagbendet. Altså, hvis vi lige... Buski, så. Kan du så nu? Ja. Du kan rulle. Du kan rulle. Du er mere jeg er mere begejstret, end du er. Hvad? Ja.